Ja, moin. I studiet er her Otto Berg. Jeg kommer her fra Sydjylland, så hvis I ikke forstår sydjysk, så er det jeres problem. Ja, I skulle København alle sammen, så det gør sgu ikke noget. I kommer fra Djævlø. Hugo, Ja, kom lige. sådan ved du mig. Du skal lige se min nye webcam her, ikke? Møgne. Det er Hugo Berg. Ja, det er jo Otto Berg. Hvad fanden, vi har Larsen til efternavn. Og hvis I små børn ikke det jo ikke forstår, hvad vi siger, så er det fandme hjælp. Sønderjyde er kraftigt med bedst. Dem der havde dem. Lige i bil, det er dem der havde dem med. Vi skal lige have den lidt op. Må lige flytte fra det. Det hjælper ikke, det jeg skal lige hjælpe dig. Vi gør bare lige sådan det. Det er ikke så meget, men okay. Kraft af med muld. Og hvis I Svante ikke forstår en skik, så er det bare at lukke rev. Ja, Vi ses i morgen.